Vores formål er at finde ud af, hvor lang tid der går, hvor UV-perlerne lyser. Vi vil nu prøve med en afstand på 10 cm fra UV-kilden til UV-perlerne. Nu prøver vi med en afstand på 20 cm. Nu prøver vi med en afstand på 30 cm. Vores formål med dette forsøg er at finde ud af, hvor lang tid der går, før UV-perlerne lyser i vandet. Nu prøver vi med en afstand på 10 cm. Nu prøver vi med en afstand på 20 cm. Nu prøver vi med en afstand på 30 cm. Vi konkluderer, at UV-perlerne lyser meget hurtigere med en kort afstand på begge forsøg.